Man, og til at hoppe ud, mand. Du synes, du kan fatte dansk, eller hvad, mand? Du er da dum i hovedet, mand. Prøv at få dig et liv, mand. Ligesom din mor, mand. Hun har til en liv, som du ikke har. En sang på face. Nice, nok. Ja, så kom nu, mand. Så kom nu, mand. Så kom, mand. Hvad siger du, mand? De er snake, mand. Så kom med dig, mand. Nej, hold så det kæft, det er fedt med gode hoved, mand. Prøv at få dig et liv, mand. Få dig et liv. Godt nu igen. Det tog bare. Ja, du må gerne stoppe mig. Giv mig lige noget Smirnoff. Seriøst. Giv mig noget Smirnoff, sko. Giv mig noget Smirnoff. Hvad for galt? Jeg skal have noget Smirnoff. Så biller han bare. Altså, nu skal jeg lige lade rage de der pikrød der, ikke? Vi skal lige have nogle rørhul og sådan noget. Så kom med jer, mand, små pikrødder, mand. Nej, mand, de er fede idiot, mand. Så kom, hvad er det, du vil, mand? Så kom med dig, mand. Så kom til Ullerslev, mand. Så kom derhen, mand. Ullerslev. Ja, så kom til Ullerslev, hvad er det, du vil, mand? Så kom derhen lige nu. Kom nu. Du tør ikke måske. Du tør ikke. Det er simpelthen by, skal du ligesom se din æg, mand. Du er også bare idiot, mand. Den ligger ligesom på Fyn, gør det, mand. Nej, du er dygtig. Ja, jeg bor også på Sjælland. Jeg vil ligesom få hjem til Pantix, ikke? Han bor i Ullerslev. Skal vi videre, godt? Ja, du er ikke særlig godt på grund af det. Jeg kan se dit smil, mand. Du er fucking ved at græde over det, mand. Fordi du selv bor der, mand. Til Ullerslev. Vi skal hjem til Pantix, ikke? Vi alle sammen skal hjem til Pantix, ikke? Ja. Så hold vi kæft, din fede abe, mand. Så kom med dig, din abe, mand. Jamen, jeg havde